Hej, jeg hedder Peter. Jeg vil gerne fortælle lidt om arealer. Lad os starte med at kigge på arealet af en rektangel. En rektangel det er simpelthen bare en firkant, hvor alle vinkler er rette. Altså alle hjørner har en vinkel på 90 grader. Og arealet af en rektangel er simpelthen bare længde gang bredde. Hvis vi så går videre og kigger på arealet af en retvinklet trekant, så kan vi se, at arealet af en retvinklet trekant er det samme som halvdelen af arealet af en rektangel. Derfor skriver vi arealet som en halv længde gang bredde. Når det er sådan man arbejder med en trekant, så kalder man det også højde og grundlinje. Så arealet af en trekant med en ret vinkel er simpelthen bare en halv højde gang grundlinje.